skabe nye varer og dyrke deres nysgerrighed. Jeg kan nævne sådan en specifik vare, men masser af gode hjemmevarer, som man nu kan begynde at lede efter, når man finder andre steder. Okay, hvis det er hjemmehusholdning, det kan selv passe hjemmebutikker, der kan ligger dybt eller udgift til det her. Hvor kan man skal have været tilstående med den pludselig til foråret, så beslutningen om at lukke hjemmebutikkerne både